Hvad laver far og lille? Vi ser Teletubbies. Se. Nej. Hvor er vi henne? Vi er i det nye Jernø-studie. Her kommer Teletubbierne. Og det bliver nu snart landskendt på tv. Hvorfor gør det det? Det er fordi, at storesøster Anna har været skal i fjernsynet med Ramachan. Så er DR været til at optage hele dagen. Teletubbierne meget glade. Hvad laver du, lille? Fire glade Teletubbier dansede, kan I se. Ja, Pøge. Ja, det er et helt koncentreret blik, lille har. En dansede væk. Hvad siger faren? Ja, Pøge. Jeg troede, jeg havde set de der afsnit for sidste gang. Tre. Men